Jeg er i gang med Zipper Jacket fra Petit Knit, og jeg har lige samlet kroppen og strikket det antal pinde, jeg skulle ifølge opskriften, inden at jeg skal lade kroppens masker hvile. Jeg har allieret mig med en pind 3,5, en rundpind, til at samle masker op her i kanten, hvor vi skal lave den her dobbeltstrikkede kant. Så det jeg gør nu, det er, at garnet her fra kroppens masker, det bryder jeg ikke. Hvis du allerede har brudt det, så sætter du bare nyt til. Så skal du bare hæfte lidt flere ender end mig. Men min pind 3,5 er klar, og så finder jeg 2 nye nøgler garn. De var her. Og så tager jeg altså lige en god lang ende her, fordi den kunne jeg også godt tænke mig at bruge om lidt, når jeg er færdig med at samle masker op. Og så går jeg altså ind her i den første maske, der sidder til hvile her, og går ind i den, sådan her, og samler den første maske op i den, sådan der. Og så samler jeg altså bare op herned af, maske for maske. Jeg har min yderste maske, der sidder her, og den næste række, der sidder her, og der samler jeg altså op her imellem den yderste og nummer 2 maske. Så jeg går ind her i masken under den på pinden, og så samler jeg bare op herned af, maske for maske hele vejen rundt. Nu er jeg næsten ved vejs ende her. Og jeg samler lige den sidste maske op i den maske, der sidder til hvile på min wire her. Sådan, så har jeg samlet masker op hele vejen rundt. Og hernede, der bryder jeg altså lige garnet og lægger de her 2 nøgler væk, til jeg løber tør for dem, jeg strikker med nu. Og så skal vi altså ned i den anden ende, der hvor vi startede, i højre side. Her. Og nu skal vi altså i gang med en masse teknikker. Jeg har fundet en strømpepind frem, samme størrelse som den lille pind her, jeg har samlet masker op med. Og nu skal vi altså til at lave den her dobbeltstrikkede kant, hvor vi strikker frem og tilbage her, og langsomt spiser maske for maske af de her opsamlede masker. Men først så skal vi gøre klar til den, og det skal vi gøre med Judys magiske opslag. Hvis du ikke kender det her opslag, så vil jeg virkelig anbefale dig at gå ind og se min video om det, for der er altså lidt mere detaljeret omkring, hvordan man skal holde på garnet osv. Men jeg skal nok vise det her også. Men jeg skal så bruge de her 2 pinde til at slå op med, så derfor så skubber jeg lige mine masker lidt ind på pindene her, og folder mit arbejde ind, så at pindene kan ligge tæt sammen her. Og nu har jeg altså den store pind, som min krop hviler på, øverst, og den lille pind nederst. Og så har jeg jo de her 2 garnender. Den ene er fra jeg samlede masker op. Det er denne her. Og den anden, den hører til mine garnnøgler. Så tager jeg den korte ende øverst, og mit garnnøgle nederst. Og så skal jeg slå 7 masker op på hver pind. Den øverste pind får garn fra det nederste, og den nederste pind får garn fra det øverste. Så jeg går ned her med mit øverste garn under pinden og opover, og det nederste garn om den øverste pind under pinden og opover. Så er der altså 1 maske på hver pind her. Så jeg fortsætter på den nederste, øverste, 2 masker, 3, 4, 5, 6 og 7 masker på hver pind her. Så tager jeg min garnende her, som var den øverste, og lige lægger ind over sådan der, og så holder jeg altså lige fast på den, indtil jeg har strikket et par masker. Så vender jeg rundt igen her, så det er den lille pind, der ligger øverst, og så kan jeg egentlig bare lige trække den store ud her, og jeg skal stadigvæk huske at holde fast på den her ende. Og nu skal vi altså til at have etableret det her dobbeltstrik. Og når man strikker dobbeltstrik, så strikker man hver anden maske og flytter hver anden maske. Men her hvor vi skal etablere det,
så skal vi lige have lavet nogle lykkeopslag. Så jeg tager min strømpepind, og så strikker jeg en ret og laver et lykkeopslag. Sådan der. Strikker en ret, laver et lykkeopslag, og det her det gør jeg altså 6 gange i alt. Og jeg kan godt slippe den her nede nu. En ret og et lykkeopslag, og den sidste her, sådan der. Så har jeg altså 12 masker her på min strømpepind, og jeg har en maske tilbage fra mit opslag, Judys magiske opslag, og så resten af maskerne, det er altså dem vi samlede op her i kanten. Så nu slutter jeg med at strikke de her 2 masker drejet ret sammen, og det gør vi altså her i det bagerste maskeled. For lige noget med jeg ikke skal have med. Sådan der. Så er de strikket drejet ret sammen. Så vender jeg rundt, og nu er min dobbeltstrik altså etableret, så nu skal vi i gang med det her, hvor at vi strikker en maske og flytter en maske. Den første maske her på vrangsiden, den skal flyttes med garnet foran arbejdet, så jeg har altså bare garnet hængende her. Og så flytter jeg den bare over på min rundpind. Så tager jeg fat i mit garn og strikker en ret, og det er altså i de her lykkeopslag, vi lige har slået op fra den anden side af. Så flytter jeg en maske med garnet foran arbejdet, flytter den over, tilbage med garnet, og strikker en ret i det her lykkeopslag. De kan altså godt være lidt svære at få fat i. Sådan der, foran med garnet, flytte en maske, tilbage med garnet, og en ret. Den sidste af de her lykkeopslag, og så har jeg en maske tilbage på pinden, som også skal flyttes over med garnet foran. Sådan der. Så vender jeg tilbage til retsiden igen, og gør det samme. Og her der starter jeg med at strikke en maske, og flytte en maske. Vi begynder at kunne se, at de masker, der skal flyttes, de ligger som en vrangmaske her. Og når jeg så har flyttet den sidste af de her vrang, der ligger, så er jeg også ved den sidste maske af det her dobbeltstrik, som jeg igen strikker drejet ret sammen med den næste maske på pinden. Sådan der. Og nu begynder vi godt lidt at kunne se, hvad det er, vi laver, ikke? Så sådan vil jeg simpelthen bare fortsætte hele vejen rundt her. På vrangsiden igen. Så skal jeg lige have befriet min pinde fra mit arbejde her. Sådan der. Første maske løst af med garnet foran arbejdet. Strik en ret. Løst af. Ret. Og sidste maske løst af. Tilbage på retsiden. Der strikker jeg første maske. Og flytter en maske. En ret. Og flytter en maske. Og igen så er jeg henne, hvor jeg flytter den sidste af de her vrangmasker. Og har en maske tilbage af den dobbeltstrikkede kant, som jeg strikker drejet ret sammen med en maske af de opsamlede.